til Norge. Og det bliver bare verdens bedste uge. Og ja. Jeg skal til Norge. Som strejfer lykkelig omkring. Ja, DJ'en har crowd control. To chicks gnider sig langs en pole, mens jeg tager en skål i Bacardi Gold for der party, wow. Tror det var det sidste jeg set til. Yeah. Yay. Woohoo. Og så er vi i hytten. No way. Nå, så jeg vil lige se udsigter. Viser sådan noget begejstring. Hej, varmt! Way, lige ud til Øvebakke. Og er der ikke noget gul sne? Jo, oh, der er lidt derovre. Det er, nå, det er fedt. Det er rigtig fedt med gul sne. Smager også lækkert. Ja. Ej, nu skal jeg tisse. Kan jeg ikke tisse? Jamen, vi er stoppet. Ja, toilettet er allerede stoppet. Er det stoppet? Ja, vi har været. Toilet, det er allerede stoppet. Eller hvad? Jo, det er rigtig meget stoppet. Det er fedt, vi er lige kommet for 5 minutter siden. Lettet for at indvige vores toilet. Yeah. Det er nemlig været tilstoppet lige siden vi kom. Ja, du skal sige noget om Norge for helvede. Nå, ja, det er pis koldt. Det er virkelig, virkelig koldt. Hvor bor I hen? Bor helt dernede, det er virkelig, virkelig koldt. Har du slet ikke noget at sige? Godt. Vi kan godt komme ned for at besøge på jer. Det er hvidt. Mm. Det er hvidt. Hvad siger du så om Norge? Yeah! Ja! Det var fedt! Okay så. Og så er det dig, Signe. Signe, kan så. Og du giver os lige en... Det er godt, Christoffer, det der, jeg filmer. Så det bliver ved med det der. Ligger I op? Jo, jeg hedder Bjørn. Gay. Gay, gay. Du må ikke please prøve at tage din hue af. Woo, Pokémon! Vi skal fange alle dem. Du så fucking dope. Hej. Hvordan har det været at stå på ski i dag? Det har været så fedt. Faldt du? Nej. Ej, lige et par gange. Men jeg lærte at komme op igen. Det er hvad jeg har lært i dag. Ikke så meget at stå på ski, mere at komme op når man falder. Hvad skal du så i morgen? Hvad skal? Hvad skal du? Altså hvilken tur jeg skal på? Ja. Jeg skal da på toeren. Og det er egentlig lidt. Ja. Men det er mere fordi, jeg gerne føler sådan en lille park. Jeg kunne sagtens tage en 6'er, hvis det var. Ja. Ida og Lines specialiteter. Ja, Ida og Lines specialitet. Ja. Ja, chokoladekage. Ja, det er fint. Hvad er det fint? Det er kæmpe fint. Ja. Ja. Så sidder jeg søde lille Signe herovre og drikker sin varme saftevand, som hun jo lige har fået ud af, man kan lave. Og smager her godt. Det er en god idé, men det tror jeg helt bestemt sagt. Så... Nej, ikke lige på, at jeg er så tur. Det er også. Men du hører om det der med... Kræftet med næste normale. Vi er de normale herovre. Normale. I can be a freak. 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 Every day of every week. This is something that I learn. Listen, I'm about to teach. Every single girl should embrace that inner freaky freak. Don't be scared, don't be shy. Yes, you gotta let it breathe. I can give instructions if you like to hear me speak. Let me see those handcuffs off. Let me see that never give. Kiss me, step and put.
what you need to do is be thankful for the life you got, you know what I'm saying? Stop looking at what you ain't got, start being thankful for what you do got. Let's get it to him, baby girl. Hey. Salut! Hej! Sådan der, og jeg har faldet! Nej! Labor Day, it ain't that black and white. It has an area that's shaded gray. I'm west side anyway, even if I left today and stayed away. Some move away to make a way, not move away cause they afraid. I walk back to the hood, and all you ever did was take away. I pray for patience, but they make me wanna melt their face away. Like I once made them spray, now I can make them put the K's away. Been thugging all my life, they say I don't deserve to take a break. You'd rather see me catch a case and watch my future fade away. Så så, Connie. Godt vejr, altså, der er sten i den, og der er sådan... Ej, men du gør vel ikke så hårdt, men? Jo. Okay, Signe, vi gør det på tre. Ja, det er lidt svært. To. To. Nej, jeg kan ikke. Kom nu. Åh, sneen i skoen var det. Sæd, Signe. Tre, to, en. Må jeg godt lige høre, hvordan var det? Det var koldt. Det smerte mod panden, siger jeg, men okay, der sådan, det krasser. Men det er dejligt bagefter, det er som om, man lige har været ude og... Det var det hele, ja. Nå. Åh, deroppe.
Nej, lad nu være med klap. Lad nu være med klap. Ikke i fjernene, så jeg gider det ikke. Gør det for mig selv. Alting var rundt, rundt i mit hoved. Jeg ved hvad jeg har i morgen. Rundt i mit hoved. Alt den alkohol er som en tur i Tivoli. Når det kører rundt, rundt, rundt i mit blod. Alting var rundt, rundt i mit hoved. Jeg ved hvad jeg har i morgen. Rundt i mit hoved. Alt den alkohol er som en tur i Tivoli. Bli. Alting. I've been drinking too much for sure. I got a hangover. Whoa, I got an empty cup. Pour me some more. God. He won't let me be indifferent to the suffering.